Værsgo, Lasse. Tak for det. Da jeg læste teologi for nogle år siden, der var der på et tidspunkt, hvor min tro faktisk hang i en tynd tråd. Min tro var i hvert fald alt andet end fredfyldt. Jeg voksede op i et hjem, hvor kirke og tro har været en del af min opdragelse. Det har været en del af parken, og det har jeg været glad for. Men pludselig, så oplevede jeg, at min tro mest var, eller jeg oplevede den som bare kun som ord, som nogle fraser, som vendinger, jeg kendte, men som ikke længere synes havde et indhold, ikke længere havde en betydning, som jeg overhovedet synes var værd at bygge noget på, noget liv på, og slet ikke at dø på. For mig var det blevet til det, at være del af kristen, og være kristen og være del af kristen fællesskab, og blev til noget med vaner, noget med kultur, noget med et fællesskab, jeg var en del af. Men livet var ligesom væk fra det. Det var et system, som var bygget op af sammenhængende forklaringer. Men jeg synes ikke længere, de gav mening. Det virkede dødt. Jeg var så langt i at opgive min tro, at jeg spurgte en ven, om vi stadig kunne være venner, hvis nu jeg stoppede med at være kristen. For det var jeg ikke sikker på, at jeg kunne blive ved med. Der var en af mine undervisere på teologistudiet, som fangede på et tidspunkt, at der var noget galt. Og han spurgte, om vi skulle have en snak. Det er han stadig taknemmelig for. I samtalen, der kom hjælpen fra en faktisk højst uventet kant. Det var nemlig Jesus, jeg skulle have fat i. Det var Jesus, der kunne hjælpe mig her. Ham, som var problemet, som jeg synes ikke længere gav mening, han viste sig at blive den løsning, som jeg havde brug for. Jeg fandt altså ud af, at det hverken var nye forklaringer på livet, troen, mig selv, eller det var at skulle lave nogle drastiske skift i mit liv, der skulle til. Men jeg havde brug for at blive pejlet ind på, hvem Jesus han var og er. Uanset hvem du er, og uanset hvad du er sådan fyldt af nu her, hvordan din relation til Gud er, så det er det her, der er, så, det er det her, der er det vigtigste, når vi skal forstå og forklare tro. Opskriften på tro, den er den samme, nemlig at du finder ud af, hvem Jesus han er. Tro handler om din relation til Jesus. Men tro er ikke statisk. Det var det, jeg oplevede dengang her. Tro er ikke statisk. Troens indhold, troens gyldighed og virkning står fast. Det er det, vi forsøger at vise herover. Alt det, der er sandt og godt og rigtigt, det står fast. Det gør det hele tiden. Men samtidig opleves mit liv måske mere som noget af det, der er herover. Hvor der er ting, jeg ikke forstår. Hvor der er ting, jeg har kørt træt i. Hvor der er uro i mit liv på forskellige måder. Og så kan troen også tage farve af det, blive mærket af det. Jeg oplever troen som værende i uro. For eksempel, når der er modgang i livet, eller hvis der er nogle drastiske skift i livet, der kan også påvirke vores tro. Hvis vi skal flytte, hvis vi bliver gift, eller hvis vi mister en ægtefælle, eller alle mulige andre ting. De positive ting kan også påvirke vores tro. Altså når det går godt, når jeg oplever succes i livet, og ligesom synes, det kører godt det her, det kan min tro også blive påvirket af. Og vi mennesker, vi lever livet, vi står her i midten i en spænding mellem troen,
som er rigtig i sig selv, og mellem det liv, som samtidig er uroligt og skaber uro i mig. Det er her midt i vores liv, det leves. Og tingene, og vi bliver påvirket fra begge sider, på godt og på ondt. Men grundlæggende er det, der sker, når der kommer usikkerhed i min tro, det er oftest, at jeg mister orienteringen. Jeg mister fokus på, hvem det er, at Jesus han er. Ham, som min tro og mine øjne skal være rettet mod. For uanset om jeg oplever uro i min tro eller ej, så er det faktisk ikke troen i sig selv, der er det vigtige. Det vigtige er ikke, at jeg hele tiden kan sådan sige, og nu er jeg her, eller nu er jeg her, eller jeg er hernede med min tro. Det vigtigste er, hvem troen er rettet imod. Hvem dens objekt er. Ham jeg har fokus på. Jesus. For det er kun ham, der kan give mig fred. Det er ikke, hvordan min tro er, og hvor den ligger hen på skalaen. Men det er ham, og det er ham, min tro handler om. Jesus. Så et spørgsmål til dig kunne være, hvad mener du, Jesus er? Eller hvem er Jesus for dig, hvis du skulle forklare det til din sidemand? Og jeg har lyst til at udvide spørgsmålet lidt og spørge, hvad er evangeliet om Jesus for dig? Evangeliet, hvis vi skal formulere det kort sådan i en bibelsk korrekt og teologisk gennemtænkt sætning, så kunne det være noget med, at Jesu død og opstandelse frelser enhver, som tror på Jesus, til et evigt liv hos Gud. Sådan kunne man godt formulere evangeliet. Men svaret på, hvad det betyder for dig, det er ikke nødvendigvis lige så enkelt som den her meget fine og korrekte sætning, som er bibelsk funderet, og som passer rigtig godt ind over i vores værelse, vores rum herover, hvor der ligesom er styr på tingene og på troen. Men uanset hvor rigtigt vi får det her formuleret og defineret, så er evangeliet om Jesus i al sin enkelhed, at Jesus frelser den, som tror på ham. I al sin enkelhed, så er det i bund og grund uforståeligt for os mennesker. Vi forstår det simpelthen ikke. Det er ikke logisk for mennesker som dig og mig, fordi det står i kontrast til alt, hvad der er normalt, han har sagt. Hvordan vi mennesker tænker, hvordan vi er sat sammen, vi mennesker. Vi kommer aldrig til at forstå evangeliet af os selv. Vi kommer slet ikke til at tro på det af os selv. Kun når Helligånden åbner det op for os. Og det skal åbnes op, evangeliet, for os. For vi kan gribe det, tage imod det. For det er sådan, vi modtager det. Vi tager imod det, vi griber det. Det skal åbnes op, for at det kan skabe den ro og den fred i os, som jeg faktisk tror, vi rigtig gerne vil. Måske endda stræber efter. Måske lever i. Men freden i evangeliet, tror jeg, vi alle sammen stræber efter. Hvordan vi kan åbne det op, det vender vi tilbage til om lidt. Fordi først, så kunne jeg tænke mig at stande lidt op ved evangeliets natur. Eller evangeliets måde at agere på, fungere på. Dels fordi det viser storheden i evangeliet, synes jeg. Men også fordi det giver os hjælp til at forstå, hvorfor at det samtidig også skaber uro i vores liv. Det her evangelium, som ellers er så sandt og korrekt, og som ser så flot ud, når vi kigger på det isoleret set, som vi gør over i det her værelse. Vi prøver at beskrive det ved tre forskellige bevægelser. Tre bevægelser, der kendetegner evangeliet. Den ene bevægelse er, at tingene bliver vendt rundt. De bliver vendt på hovedet. Den anden bevægelse er, at evangeliet arbejder indefra og ud. Og den tredje bevægelse er, at evangeliet oftest opleves som to skridt frem og et tilbage. Det som man også på
teologisk kalder et allerede, men et endnu ikke. Først, at evangeliet, det vender alting på hovedet. Evangeliet er simpelthen omvendt af, hvad vi forventer. Prøv bare at tænke på, Jesus frelser verden. Han gør den mest omfattende handling, som er sket i verdenshistorien, siden verden blev til. Det mest voldsomme, der er sket. Det gør han ved at dø. En ussel, social udstødt mand død på et kors. Det største siden skabelsen ser usselt ud. Vi ser det også ved, at Jesus han er herren, kongen, der gør sig til tjener. Det er også omvendt af, hvad der er menneskelig logik. Esajas han taler om det, når han siger, hans skikkelse havde ingen skønhed. Vi så ham, men vi brød os ikke om synet. Foragtet og opgivet af mennesker, en man skjuler ansigtet for. Foragtet, vi regnede ham ikke for noget. Ham, der var så ussel, at man vender sit ansigt væk fra ham, fordi man slet ikke orker det syn der. Det er ham, der er den sejrende Kristus. Det mest usle er noget af det største. Magtpræstationen sker gennem ydmygelsen. Herren, der tjener, sejrende i sin uslhed. Og skal jeg føre det over på mig, så får jeg øjnekøbet at vide i Bibelen, at når jeg er svag, så er jeg stærk. Evangeliet vender alting på hovedet af, hvad der er menneskeligt logisk. Vi bliver forvirret. Fordi menneskelig logik er, at det, som er godt og rigtigt og sandt, det også er stærkt. Det tager sig godt ud. Det rydder ligesom fladen. Men den præmis gælder ikke i Guds rige. Og ved du hvad, det er det, der gør evangeliet så evangelisk. Evangeliet virker og gør sin kraft, selv det, der er så usselt, det, der ser så usselt og svag ud. Derfor er evangeliet, vender det alting på hovedet, og det er så evangelisk, at vi nærmest ikke kan rumme det, tror jeg. Men det kan altså også gøre os forvirret. Det kan forvirre os. Gør vores tro usikker, eller vores tro kan opleves usikker. Den anden bevægelse, som ligger i evangeliet, som vi kan forklare evangeliet med, er, at det virker indefra og ud. Indefra og ud. Gud bor i os, når vi tror på ham. Og han virker igennem os. Evangeliet er i os, og det leves indefra og ud. For et menneske er det oftest mest logisk at vurdere sig selv udefra. Hvordan tager jeg mig ud? Hvordan klarer jeg mig? Vi ser på, hvordan vi præsterer og kigger på os selv udefra. Og ser også på andre udefra og vurderer dem. Vurderingen sker udefra. Derfor er det også naturligt, når vi skal vurdere vores tro, så gør det lettest ved at se på min tros udtryk. Lever jeg fromt nok? Er jeg engageret nok i mit fællesskab derhjemme? Har jeg de rette holdninger osv. osv.? Men også på det punkt er evangeliet anderledes. Ulogisk. Troen skal alene vurderes på, om Jesus er i mig eller ikke. Om Jesus er i mig eller ikke. Ikke på det, jeg gør, heller ikke på det, jeg ikke gør. I Romerne 7, kapitel 6, der står der, men nu er vi løst fra loven og er døde fra det, vi før var fanget i. Så vi er tjenere i åndens nye liv og ikke i bogstavens gamle. Det Paulus siger her, det er, der er noget nyt i gære. Der er et nyt liv, som vokser frem indefra. Der sker noget nyt. Men den her nye virkelighed, den kan vi glemme, og det gør vi lidt. Det kan også være svært ved at gribe den og forstå den, for den er ulogisk. Vores glemsomhed gør os usikre, fordi det er langt mere naturligt for os, at vi skal gøre godt for at være gode nok. Men Kristus, han er i os. Og det nye liv, han giver os,
de arbejder altså indefra og ud. Det vil sige, jeg bliver ikke god af at gøre godt, men jeg gør godt, fordi jeg er god i Kristus, for han er i mig. Så evangeliet arbejder altså indefra og ud. Den tredje bevægelse, vi skal have med, er, at evangeliet er de her to skridt frem og et tilbage. To skridt frem og et tilbage. Det kan sådan være med til at forklare forskellige ting. For eksempel, Jesus han er allerede opstået fra de døde, og det gælder for os, men vi er endnu ikke opstået fra de døde og lever ikke det nye liv fuldt ud med Kristus. Vi har fået et nyt liv i Kristus. Det har vi fået. Men det vil først sætte sig fuldt ud igen på den nye jord. Vi lever i den her spænding. Vi får et nyt liv, når vi tror på Jesus. Men det leves endnu ikke fuldt ud. Og det betyder faktisk helt konkret, at i evangeliet, der tror vi på noget, vi lever på noget, som vi endnu ikke har set fuldt udfoldet. Paulus siger det på den her måde. Endnu ser vi et spejl i en gåde, men der skal vi se ansigt til ansigt. Nu erkender jeg stykkevis, men der skal jeg kende fuldt ud, ligesom jeg selv er kendt fuldt ud. Så vi lever altså i en spænding, og det er ikke så underligt, at det samtidig skaber uro i troen. Det der, som jeg tror på, lever på, jeg kan endnu ikke se det fuldt ud i mit liv. Men er det der så overhovedet? Selvfølgelig kan jeg spørge mig selv om det. Så altså de her tre bevægelser, at evangeliet vender det på hovedet, at evangeliet leves og arbejder indefra og ud, og at evangeliet arbejder i sådan en sjov form, der hedder to skridt frem og et tilbage. Det er evangeliets natur. Og det er ulogisk for os mennesker. Det kan medføre en uro i vores tro. Samtidig så kan det endda betyde, at troen på Kristus opleves kompliceret, eller bliver årsag til frustration. Er der så en fejl i evangeliet? Siden vi ikke bare sådan kan slutte af sig selv, altså siden det ikke bare sådan gribes helt uden, at vi ligesom skal have hjælp til det. Nej, det er der ikke. Der er ikke fejl i evangeliet. Men evangeliet, det er overmenneskeligt. Det er guddommeligt. Det er så anderledes for alt, hvad noget menneske ville kunne have fundet på, at det skaber uro i os. Det udfordrer den menneskelige logik, og det udfordrer den menneskelige natur. Det gør evangeliet. Samtidig så er det også i den her anderledeshed, at vi ser storheden. Det er det, at evangeliet er så anderledes end noget, som du og jeg kunne have fundet på, der bekræfter, at det er gennemtænkt af en, der er meget større end mig. Hvad stiller jeg så op? Hvad stiller jeg op, når evangeliets bevægelse de forvirrer mig, når de frustrerer mig og skaber uro i troen? Hvad hvis jeg får det sådan, at min tro kommer til at hænge i en tynd tråd, sådan som jeg havde det dengang der tilbage i min studietid? Det første, du kan gøre, det første, jeg vil opfordre dig til at gøre, det er at bede freden frem. Bede freden frem. Det vil sige, du takker for den fred, du allerede har i Kristus. Også selvom du ikke mærker den fuldt ud, og selvom det er den, du faktisk er lidt usikker på, om er der. Du takker for den, Kristus er. Og selvom du nødvendigvis ikke kan sætte helt vildt mange ord på det, eller bare sådan bryde ud i spontan glæde over det. Du takker for den, Jesus er. Og så fortæller du Gud, at du længes efter en tro, som er fredfyldt. Du deler din frustration over, at evangeliet ikke er så let at gribe med ham, som evangeliet kommer fra. Hold Gud op på, at der findes en fred, som overgår al forstand, som Bibelen taler om.
og du ønsker, at han skaber den fred i dig. For det er ikke et mål for Gud, at troen skal være i uro. Gud siger ikke bare sådan, haha, nu skal jeg lige give jer lidt gas. Så nu skal troen udfordres hos ham. Det er ikke sådan, det foregår hos Gud. Så bed frimodigt om, at han viser dig hen til freden. Og for det tredje, så skal du tale med ham om den fred, som venter efter livet her på den nye jord. Den ultimative fred, den fred, hvor vi ikke længere siger to skridt frem og et tilbage. Men den fred, som er fuldstændig, som er helt og komplet. En anden ting, du kan gøre, og det vil vi gøre nu her, det er den sidste del, det er, at du må fordybe dig i Bibelens tale om Guds forberedelse af sin frelse. Vi kan også kalde det Guds frelsesplan, eller vi kan kalde det historien om evangeliet. En historie, som begynder i 1. Mosebog, og som varer, den er faktisk ikke afsluttet endnu, hvis vi skal være helt ærlige. En historie, som skrives på fortsat og varer til den nye jord. Historien om evangeliet. Vi skal se på tre korte nedslag i det gamle testamente, som viser det her. Men lige først skal vi til Løvens Hule. Jeg ved ikke, om I kender det her program, som har kørt fjernsynet, hvor at nogle håbefulde igangsættere kommer ind foran sådan 4-5 erfarne iværksættere og rige mennesker, som kan smide nogle penge efter det her projekt, som de kommer og gerne vil sætte i gang. Prøv at forestille dig så, at Gud træder ind foran løverne her, og skal pitche sin frelsesplan. Hvis det var mig, der havde været løve, det bliver aldrig, for jeg er iværksætter, det bliver aldrig. Men hvis jeg så sidder bag fjernsynsskærmen i hvert fald, og set Gud pitche sin frelsesplan for løverne, så tror jeg, jeg havde rystet på hovedet. Jeg havde måske tænkt noget med, jeg synes, det lyder som en god plan. Altså det med at frelse verden. God plan, umiddelbart. Jo. Men jeg synes, der er en del usikre momenter. Jeg er faktisk også i tvivl om målgruppen rigtig ville synes om produktet, der kom ud i sidste ende. Men Gud skulle heldigvis ikke pitche noget for nogen som helst. Men der opstår et behov, som Gud må gribe ind i, da Adam og Eva falder i synd. Og fra da af, der er synden budt ind i verden som en fast følgesvend for mennesket. Men allerede da Adam og Eva er faldet i synd, og synden er blevet en del af menneskelivet, der har Gud en plan. Vi hører i 1. Mosebog kapitel 3, at Gud siger til slangen i Edens have, eller til djævlen, jeg sætter fjendskab mellem dig og kvinden, mellem dit afkom og hendes. Hendes afkom, og det er altså Jesus, skal knuse dit hoved, og du skal bide hendes afkom i hælen. Jesus skal fjerne al synd. Det er målet. Det er retningen for den plan, Gud han har. Men mere hører vi ikke her. Og hvis jeg ud fra det her ene udsagn skulle have sammensat en frelsesplan, eller tænkt videre på, hvordan vil Gud gøre det her, nu er det trods alt Gud, vi har med at gøre, så vil jeg forestille mig, at det er sådan et kæmpe kosmisk slag, hvor åndekræfter vil kæmpe mod hinanden, meget større end de der kampscener i Ringenes Herre eller andre film med nogle fede kampscener. Og jeg tænker, her kan Gud rigtig vise sin magt og sin storhed og sin suverænitet. Men Gud han tænker anderledes. Og hvis han har fortalt videre om sin idé i Løvens Hule og pitchet videre, så tror jeg faktisk, at alle løver vil have sagt, at det er altså for usikkert, og af den grund er ude. For de næste afgørende led i Guds frelsesplan, det er, at han udvælger en helt almindelig mand. Abraham. Og han giver ham en opgave,
som er at grundlægge et folk. Og allerede her, der bevæger vi os væk fra det der store, kosmiske åndsslag, som jeg synes kunne være rigtig fedt, og som jeg synes lige ligger, må lægge til højre benet for Gud, og for den måde, han ligesom skulle løse det her på. I stedet så bevæger vi os hen mod det almindelige, mod det jordnære, mod det menneskeligt sårbare. Og vi lærer noget om evangeliets natur. Og vi lærer noget om Gud. Gud giver nemlig Abraham en særlig mission, og han siger til ham, forlad dit land og din slægt og din fars hus, og drag til det land, som jeg vil vise dig. Jeg vil gøre dig til et stort folk og velsigne dig. Jeg vil gøre dit navn stort, og du skal være en velsignelse. Evangeliet begynder at tage lidt form her. Vi har mere end den store vision om, at synden skal overvindes nu. Vi hører her, at for Abraham skal der strømme velsignelse ud til hele jorden. Alle jordens slægter skal velsignes. Gud han er i gang med at forme noget her, som rækker langt ud over Abraham. Ud over Abrahams familie og det folk, som Abraham bliver stammefar til. Gud er gang i noget større. Planen er at frelse gennem historiens største velsignelse. Kristus. Det er det, der er planen. Der vil komme en, som skal være den største velsignelse for hele verden. Men hvordan det sker, det er ikke tydeligt endnu. Vi skal hen til Esajas, før vi får lidt mere kød på den her frelsesplan. I Esajas 53:5 står der, men han blev gennemboret for vores overtrædelser og knust for vores synder. Han blev straffet, for vi kunne få fred. Ved hans sår blev vi helbredt. 700-800 år før, at Jesus dør på Golgata, der forudsiger Esajas det her. Han forudsiger, hvordan Guds sejr over menneskehedens største problem, synden, hvordan det skal foregå. Det skal foregå et kosmisk slagsmål mellem Gud og djævlen. Men ikke et slagsmål, som foregår som magtdemonstrationer, som forbandelser, som en kæmpe guddommelig reaktion, eller gennemguddommelig sammenstød på en slagmark. I stedet så vinder Gud den kosmiske kamp i en ensom mands død på korset. I en ydmygelse af et menneske, som ydmyges på vegne af os alle. Og det var netop den kamp, der skulle til. Det var ikke nødvendigt med det her store slag, men det var den her kamp, der skulle til. For at den guddommelige og kosmiske kamp mod ondskaben i verden kunne vindes. Og det her, det er nemlig evangeliet. At Jesus gik hele vejen til Golgata og døde og opstod igen, for at synd i dit og mit liv kunne overvindes. Det var her Guds frelsesplan fik sit klimaks. Til sidst, din og min tro på Kristus, den kan blive usikker. Kan blive usikker. Men når vi opdager, at vi med troen på Kristus bliver en del af en historie, der er langt større end os selv, og det historie, vi kan fortælle hver sag om os selv og det liv, vi har levet, så er der noget, der falder på plads. Der er noget, der er større end os, som vi bliver en del af. I Guds historie om frelse, der ser vi tydeligt evangeliets bevægelser. Er det vendt på hovedet? Er det arbejder indefra og ud?
Og det er 2 skridt frem og 1 tilbage. Vi siger også, det kan være forvirrende. Men vi opdager også, at det faktisk er en del af evangeliets design. Det er sådan, Gud har tænkt det. Og så ser vi, at Guds kærlighed og Guds intention om, at du og jeg skal leve sammen med ham, det ikke var en fiks idé, han bare lige fandt på. Men det var noget, han har ønsket. Det er noget, han har villet, lang tid før, der var tænkt på dig og mig. Guds kærlighed kommer os i forkøbet. Guds plan om frelse viser, at Guds kærlighed, den er trofast. Den er langstrakt. Og den er vedholdende. Evangeliet, det er altså ikke bare en fiks idé, som Gud har fundet på, da han skulle finde ud af at frelse dig. Evangeliet, budskabet om, at Kristus er død og opstået til frelse for dig, det er noget, Gud han har villet lang tid før du kom til. Det er resultatet af en lang, en gennemtænkt, men også en risikabel proces, som strækker sig fra Edens have over korset til dig, og som fortsætter ind på den nye jord. Evangeliet, troen på Jesus, det er ikke et system, du skal forstå med dit hoved, eller nogle rigtige sætninger, du skal kunne formulere, og så kunne sætte et V ved, altså at alt i orden. Så går det galt. Det er noget af det, der skete for mig i min studietid. Min tro sad inde i mit hoved. I stedet, så er evangeliet et par briller. Et par briller, som du må se dig selv med, og se den verden, som vi er en del af, igennem. Og når vi gør det, når vi ser os selv og verden i lyset af evangeliet, i lyset af Kristus, så forandres alt. Og troen får fred. Amen.